Fordybelse hører fortiden til. Det er en myte, at alle har brug for at tale om tilværelsens store spørgsmål. Jeg tror, at de fleste hellere skruer op for musikken. Og det er en fed fordom, at avisen den giver dig noget, du ikke kan få på skærmen. Fremtiden er at have breaking news kørende i alle husets rum. Hvem gider at diskutere en klog artikel om etik og eksistens i frokostpausen? Det min generation tænder på er at være online. Det er løgn, at det vigtigste i livet er at have noget at tro på. Lykken er at være på 24/7. Døden gider jeg ikke høre om. Madonna og MTV har betydet mere i mit liv end Mandela og Mellemøsten. Jeg ved, at fordybelse hører fortiden til. Eller er det omvendt? Jeg ved, at Mandela og Mellemøsten har betydet mere i mit liv end Madonna, og MTV gider jeg ikke høre om. Døden er at være på 24/7. Lykken er at have noget at tro på. Det er løgn, at det vigtigste i livet er at være online. Min generation tænder på det at diskutere en klog artikel om etik og eksistens i frokostpausen. Hvem gider at have breaking news kørende i alle husets rum? Fremtiden er avisen. Den giver dig noget, du ikke kan få på skærmen. Og det er en fed fordom, at de fleste hellere skruer op for musikken. Jeg tror, at alle har brug for at tale om tilværelsens store spørgsmål. Det er en myte, at fordybelse hører fortiden til.